Jeg lovede jo at lave en lille film, som kunne omhandle ananasplanter. Og her ser vi så en fuldvoksen ananasplante. Bladene er cirka 80 cm lange, og de bliver ikke meget større. Så den store urtepotte er slet ikke nødvendig, fordi dens rodnet er ikke så forfærdeligt stort. Men som I kan se, hvis den får en ananas, så skal man også op og kigge ned i den. Så kommer den dernede fra, ind i midten af planten. Men som I kan se, så egner den så meget godt som prydesplante. Jeg synes, den ser faktisk rigtig flot ud. Synes jeg selv i hvert fald. Nu vil jeg prøve at vise dens rødder. Men der går jeg lige smut ned i drivhuset. Nu må jeg finde en ananasplante. Jeg vil være lidt langt. Og det er faktisk lige en stående her. Her om bagved. Vi skal se, om vi kan få den op. Det er godt. Vi kan få den lyde med. Jeg kan se, at den trives faktisk rigtig godt. Jeg har været nødt til at klippe noget af bladene af, fordi den har fået for meget sol. Og det kan de jo altså ikke lide. Men som I kan se, så er den flot grøn. Nærmest lysegrøn. Så prøver vi at tage noget urte på den. Der kan I se den rødder. Den er nok lige lovlig fugtig, den her. Men det er fordi, den kører på automatisk vanding. Så. Og rødderne, som I kan se, de er sådan i. Nogle er brune, og nogle er med hvide. Og rimelig tykke. Der er heller ikke nogen anden på vej for den. Men den her, den er altså ikke fuldvoksen. Jeg tror nok, den er. Det er skyde på et års tid gammel. Det er også en stående herinde. Den er lidt forsømt. Den er væltet, kan I se. Men de står sådan rundt omkring. Og der er nogle appelsiner, kan jeg se. Der går det på vej. Så det var lidt om håbet, I kan bruge det til noget. Nu ved jeg, hvordan rødderne skal se ud og så videre.